falder ned. Ja, så er det flot. Sådan her. Ja, se, der tager vi. Altså, nu kører jeg skal lige hilse på hinanden, ikke? Ja, jeg har vist set alle de der film. Det er godt. Færdig nok, det er ikke blodtud eller noget, det ved jeg ikke. Er I klar? Måske, hvis I bare løber til hinanden, så er der en, der flyver, skal I være klar over, ikke? Det gør jeg. Jeg slipper dig! Jeg er ikke så høj. Fuck dit liv! Jeg er ikke så høj. Tag sig gå! Ja, stop. Tilbage. Vi må også starte lidt tættere på hinanden, hvis det er, fordi... Ja, vi gør det bare her. Ja, okay. Ja, I kører bare. Tag sig, I kører! Det er sådan rigtig nu før. Værsgo. I må bare starte lidt tættere på det. Godt så. Værsgo. Kom nu! Skældpadde! Jeg er tyk. Godt, kom nu! Skal du tage det sammen, Mathias? Okay! 3, 2, 1. Værsgo! Ja, sådan. Giv det så små sokkerne i dag. Ej, jeg tror desværre, at du har fået det ud først, Mathias. Nej. Fuck, nej. Hvad er det? Læg dig nu ikke hen. Du så meget bedre ud dernede. Jeg kunne ikke vurdere det. Kan I stå? Kan du ikke stå? Kan I stå? Frederik! Tak for det. Udgang. Jo. Ja, vi tager lige... Du er ude først, så nu står det 2-1. Okay, værsgo. Skal I sammen? Nej, det var en svang, Mathias. Ja. Sammen knap. Det gik pisse godt. Det er førstepræmie til mig. Jeg er verdensmester. Ha' det godt derude. Hej mor. Hvor pigerne er mod drengene, så hvis du bliver skubbet ud, så tæller det for 2 point. Er I klar? 3, 2, 1, værsgo!
Og forresten, jeg hedder Emil Saren. Skal I have de store på? Vi skal lige have... Hvad er din taktik i dag? Vælt ham, jeg håber. Men han er jo en værdig modstander, og han har trænet i mange år, så jeg håber, kampen er godt. Hvad har du af taktik i dag? At vinde. Er det ikke okay? Den er okay. Ja. Bus, er I klar? Ja. Vi skal lige hilse på hinanden. Lige i hånd. Sådan, det var der arbejde. Okay, på 3. Værsgo. Var det en hård kamp? Det var en meget hård kamp, men jeg vandt. Og det er det vigtigste. Virker din taktik? Ja. Jeg snyder. Jeg er helt sikker på, at der var noget doping med det der. Og det er jo store regler for, det må man ikke. Så vi håber på, at næste år bliver bedre. Alt for Malte. Og det er samme regler som før. 2 point. Kjærte for Henning. 3 og 2 og værsgo. Sådan, ja. Okay, værsgo.
I klar? Hej, jeg hedder Frederik Lund Hansen. Jeg rapporterer fra sumobrydningen. Her har vi en hel masse fans. Og en hel masse mennesker, der skal sumobryde. Så I må have det godt. Hej. Hej, det er TV2 News med breaking news. Der er 2 nørder, der spiller pool. Og Christo og Emil. 2 gange i træk med. Ja. Det er også her. Vi rapporterer fra Iran, hvor jeg drikker slåsejs og hygger mig. Hey, lav lige fra en tår. Og de andre får 2. Nu til vejret med Emil. Ej, det er Emils faren. Der er vundet 2 gange, jeg er verdensmester. Nej, det bliver vejret, det er vejret, du skal sige. Og jeg er verdensmester. Jeg knipper alle sammen her. Nu skal jeg smadre Magnus og Patrick A. Schmidt. Høj! Mørkt udenfor. Prøv at kigge derovre. I skal filme derovre. Og støvregn. Støvregn også. Det er også ned i dag. Du kan se, der er sumobrydning der. Det er hunger mig. Hvem er det? Det er Niklas og hvad hedder han? Hvad hedder han? Det ved jeg ikke. Minut Sporten. Hej, det er sport med Frederik Lund Hansen. Der er kommet ny mester i stor sumobrydning. Han hedder Emil. Emil, vil du være sød at komme herover? Der har vi vores nye sumobrydermester, Emil. Du har kæmpet godt i dag, Emil. Hvordan har det været? Det var super fedt, ikke også? Altså, Emil, du er bare heldig. Jeg er ikke heldig, du ved. Jeg er verdensmester. Jeg er bedste. 22 års træning. Eller 15 års træning, kan man sige, ikke? Så jeg kan ikke gøre for det. Min far var min lærermester. Det var godt. I må have god dag. God aften. Du må have det godt. Jeg skal kæmpe 2 kampe til. Hej. Og vi slutter her for sporten, og I må have det godt alle sammen. Ej, I må lige vente. Der er kommet en ny kamp, og det er mellem Christoffer Bendix Fritzenmeier og Morten Sune Olsen. Fight! Christo ligger i spidsen, og Christo han fik Morten ud. Så de fokuserer. Fight! Og hvem får hinanden ud? Det er svært. Det er Christo, der får Morten ud igen. Nej, jeg er ingen kommentator. Nej. Jo. Nej. Så kæmper de igen. Og det var Christo, der røg ud. Lad mig nu hurtigt sige en lille ting. Ja, men Christoffer Fritzenmeier, han kæmper godt. Rigtig godt. Men Morten Sune Olsen, han skal have en ny taktik. Det er for dårlig taktik, han har. Han går lige til det. Han skal lave en finte, ellers så går han helt ud. Hey. Hvem? Det er tæt. Det er tæt. Det er en 2-2. En 2-2. Det er en spændende kamp. En spændende kamp. Og jeg skal have noget slåsejs. Jeg fik en besked. Kan I komme op? Og Christoffer vandt. Christoffer, kom herover. Vi venter lige til Christoffer kommer herover. Christoffer, vil du være sød at komme herover?
Du kæmpede en rigtig brav af en kamp. Hvad vil du sige til det? Jeg er selvfølgelig stolt over det. Morgenen er jo kraftigt mig dårlig. Så jeg synes, jeg gjorde mig fortjent til det. Okay, vi ses. Okay, men vi er nødt til... Nej, vi er ikke nødt til at slutte her for sporten. Vi er aldrig nødt til at slutte for sporten. Det er god sport her med Fræklund Hansen, du. Og så er det Emil mod Magnus. Kig. Du skal kigge. Men jeg kan næsten ikke se, hvem der vinder. Hvad sker der? Det er en spændende omgang. Det står bare der jo. Knipper. Og Emil røg ud. Hvad sker der for verdensmesteren? Hvad sker der for verdensmesteren? Verdensmester? Hvad laver du? Nå. Vi kommer herover og filmer ordentligt. Så går vi i gang igen. 3, 2, 1, Og så går det i gang igen. Og Emil lægger kræfter til. Han lægger kræfter til som en i fanden. Og der er point til Emil. Det er helt vildt. Emil er kommet tilbage på banen. Den står 1-1. Øj. Så går det i gang igen. Hvad sker der? Det er rigtig superbrydning. Man kan næsten ikke se. Emil fik et point igen. Det er jo helt vildt. Det kan jeg godt fortælle dig, du. Hvad står den? Der står 2-1 til Emil. Emil skal have et point mere, og så har han vundet. Emil kæmper. Den står 2-2. Det er rigtig farligt. Lad os se, hvad der sker. Emil har problemer med sin underboks. Ja, han har problemer med sin underboks. Og han er klar igen. Er vi klar? 3, 2, 1. Den farlige er det her. Hvem vinder? Og det var Emil. Emil vandt igen. Emil, det er noget af en sejr. Emil vandt sgu igen, du. Ja, Emil. Du vandt kraftedeme igen. Hvad vil du sige? Ja, det var rigtig... Han er en god kæmper. Det var rigtig hårdt. Jeg gik lige hårdt på. Jeg tager et tag. Men jeg siger, han er en god kæmper. Tak. Og hvad? Så er der nogle flere, der skal kæmpe nu. Hvem er det, der skal kæmpe nu? Sig, når du starter. Ja, og vi slutter herfra. I må have en god aften. Hej. Gang 4, det er 6 kroner. Jeg skal bare have 2 jordbær. Det der jordbær. Nej. Hallo. Det er 3 kroner. Hvad skal jeg med her? 3 kroner, min mand. Hvad skal jeg med her? 3 kroner. De der for en halv. Hvad? De der for en halv. Det er 2 kroner. Over. 5 mere. Skal du have nogle af dem? Hvor mange penge har jeg brugt? Der er 3 kroner nu. Hvor mange har du tilbage? 3. Ja. Okay, så. Der er også Happy Juice. Jeg ved, at mange af jer, der godt kan lide. Jamen, så tog jeg de der for 50. 5 her. Så har du 2 kroner tilbage, Sjæl. Og så... Så er det... Jeg tror, det er sikkert 3 minutter. Du må ikke over allerede. Ej, det må godt få en lille gå.
Fængslerne nu. Så kører vi. Godt. Måske lige ryste tænder. Sådan der. Værsgo! Jeg sætter penge på en tand nu. Vi kører! Højt! Kom nu, giv nu modstand! Ja, modstand! Der er snart modstand! Modstand! To nummer! Det er... Fight! Point! Altså, var det en hård kamp? Ja, det var en rigtig hård kamp. Siri var en værdig modstander. Jeg har det rigtig varmt nu. Tak for kampen, Siri. Og du overlevede? Ja, det er meget lidt forpustet.